Velkommen til Søg på Sagen. Det er det, jeg også kalder live fra livet. Og det gør jeg, fordi jeg jo i min egenskab af foredragsholder, ordstyrer, moderator og alt muligt, kommer ud for en række oplevelser i løbet af et år. Oplevelser, hvor jeg er ude i noget, jeg skal sætte mig ind i løbet af kort tid, og hvor jeg sådan set bare skal styre en debat, og samtidig også lytte til andre oplægsholdere. Og i dag har jeg været i en patientforening, der hedder Lyle, som tager sig af lymfekræft, blodkræft og den del af kræften, som de færreste af os i bund og grund kender. De fleste af os, vi kender jo brysterne, støt brysterne, og vi har købt armbånd, hvor vi kan rende rundt med sådan noget. Men i virkeligheden, så er kræft jo rigtig, rigtig mange forskellige diagnoser, og en af dem tager patientforeningen Lyle sig altså af. Det har været en dag, hvor jeg har mødt nogle mennesker, der har masser af håb, nogle mennesker, der har været meget igennem, men også en dag, hvor det er blevet mig magtpåliggende simpelthen at lave et lille klip om det, fordi der mangler noget kommunikation. Rigtig mange af de patienter, jeg har talt med i dag, og nogle af de mennesker, som Lyle har lavet videoer om, som ligger på deres hjemmeside, der kan man se, at de har fået beskeden om, du har sandsynligvis kræft, og på tirsdag, der skal du lige op på sygehuset, så du kan høre noget mere. Og det første, man tænker, når man får sådan en besked nogle gange fra lægen i telefonen oven i købet, det er jo selvfølgelig, overlever jeg overhovedet til på tirsdag? Og sandheden er, at lige præcis med denne her type kræft, jamen der kan det være, at man går i 20 år uden overhovedet at kunne mærke det, og pludselig så kan det være, at man har brug for at få en form for behandling, og selv den behandling kan gå rigtig, rigtig godt. Så der er masser af håb, men jeg tror, alle har det på den måde. Jeg har i hvert fald, at hvis jeg fik at vide af min læge, at jeg har kræft, og jeg skal på tirsdag have mere at vide, så vil jeg selv have fornemmelsen af, at jeg hellere må vælge en kiste nu, og så må vi se på tirsdag, hvordan virkeligheden den ser ud, om jeg når at komme til det møde inde på hospitalet. Og det rigtig mange gør i sådan en situation, det er selvfølgelig omgående at gå ud og google, hvad er det her for noget? Og et af de steder, man så kan finde, det er Lyle, men man kan også finde rigtig mange forskellige andre informationer på internettet. Og det er jo det, vi mange af os gør. Det er jo sådan en grønspættebog, vi lige kan slå op i, og så er der altid nogen, der kan fortælle et eller andet, eller vi kan finde en eller anden pille i Australien, som måske kan løse det. Virkeligheden er, at patientforeninger som Lyle gør et kæmpe stykke arbejde, fordi de måske er det første sted, du møder, når lægen har fortalt dig, hvad det er, du muligvis fejler. Så der har vi altså en opgave, gang på gang oplever vi den samme opgave, når jeg er ude ved patientforeninger af forskellige slags, at den information, vi har tid til at give, og den kærlighed, vi har tid til at give i den situation til en medkommende, der har fået en diagnose, den overlader altid nærmest den her kommende patient til en situation, hvor vedkommende skal til at tænke sig rigtig, rigtig godt om, skal til at vurdere sin egen situation, og det gør de meget ofte, uden overhovedet at vide noget om den endnu. Og derfor er det vigtigt, at vi har patientforeninger, og denne her frivillige patientforening Lyle, der er nogle mennesker, der arbejder i den 30-40 frivillige, som har skabt grupper over hele landet. Og formanden, hende talte jeg med, hun hedder Rita, og hun har selv været forløbet igennem og også skrevet en bog om det. Bogen ser du her, og den kan købes gennem Lyle for, jeg tror oven i købet, det er 25 kroner, så det skal nok gå for de fleste. Den fortæller en barsk og også spændende historie om et sådan forløb, som vi alle sammen kunne lære rigtig meget af. Men nu skal I møde hende. Her er Rita. Jeg fik kronisk myeloid leukemi, og dengang der var chancerne for at overleve meget, meget lille. Hvis man levede i 5 år, så var man heldig. I dag har man det, der hedder målrettet medicin imod det, så det holder det nede. Og jeg er faktisk nu ud af medicin for andet år. Og det er sådan et forsøg, stop-forsøg kalder de det. Og jeg har det fint. Og så måske har den kureret min sygdom. Man kan så ikke sige, at jeg er blevet rask. Lægerne tør ikke at sige, at man er rask, fordi den kan man tilbage. Det har den tendens til. Og derfor også navnet kronisk. Men om 20 år måske, hvis jeg er ude af medicin, om 20 år, så kan man jo måske godt sige, at den har simpelthen fjernet leukemien. Og det i sig selv er en sensation. Noget af det, som jeg både havde læst om op til i dag, men også hørte i dag, det var det her med den mærkelige sygdom, at man får sådan set diagnosen, og så får man at vide, så tager du det bare roligt, vi gør ikke noget ved. Mm. Og det kan ikke ses, og sådan noget. Det er en meget usynlig sygdom. Yeah.
Hvad er det? Hvad arbejde giver det patientforeningen, at det er en usynlig sygdom? Jamen, når man får en diagnose inden for kræft, så vælter hele verden. Folk er frustrerede og hjælp mig, og hvorfor får jeg ikke nogen behandling nu og her? Det kan de ikke forstå. Og lige netop med den her form for sygdom, jamen, der kan gå op til 20 år inden den bryder ud. Og man har ikke fået nogen behandling, man har kun gået til kontrol. Og lægen siger, at alt ser fint ud indtil den dag, hvor det lige pludselig rører på sig. Så det er altså med vilje, at vi har lavet sådan en dag i dag, fordi at den her gruppe er exceptionel i forhold til de andre. Jamen, de skal have ro i sindet, at den her sygdom, det behøver du ikke at dø af, men dø med. Jamen, hvad sker der så med mig? Nu var der også en, der var inde på det der med arbejdsmarkedet. Behøver jeg at fortælle min chef, at jeg har CLL, hvis den ikke er i udbud? Og det er jo nogle ret relevante spørgsmål til patientforeningen. Hvad gør jeg så? Og vi bliver tit ringet op af folk, som ikke ender råd, men man kan så lægge røret bagefter og være glad for de svar, de har fået. Det er vores arbejde og vores opgave. Og give dem håb. En stor del af det, som vi hørte om i formiddags, hvor psykolog Camilla Skrøder fortalte, det var for det første kombinationen af at stadigvæk bibeholde, man er et menneske og en person, og man er også en patient. Mm-hmm. Så hele det der skisme mellem, hvad skal jeg være mest, og hvor ligger jeg? Hvordan kan du genkende den del? Den kan jeg sagtens genkende. Når man får diagnosen, der er man jo helt klart patient. Og ens verden er faktisk brudt sammen og frustreret. Det har jeg været inde på. Men jeg tænker bare, når man får al den her viden, som for eksempel med sådan en konference her, jamen så går sindet også ligesom mere i ro. Og man tænker, nå, er det bare det? Så er det jo ikke så slemt. Det er jo fint, eller... jeg kan altid spørge Lyle, eller jeg kan altid spørge min læge, eller eksperten, der er her. Det er sådan set det, ja. Så vi andre, vi skal også forstå, fordi det er jo meget, meget svært i det øjeblik, man får en diagnose, men vi andre skal allerede nu til at forstå, at kræft er jo ikke bare kræft. Nej. At det ikke er en dødsdom, man får den dag. Nej, det behøver ikke at være en dødsdom. Man skal bare være afklaret med sin sygdom, og dermed får man også ro i sindet. Og som Camilla var inde på, så kan du blive mere dig. Altså, selvom jeg ved, at jeg har en diagnose, jeg føler mig ikke syg. Jeg ser heller ikke syg ud. Folk ved ikke, at jeg har blodkræft, som er ret alvorligt. Og det har jeg det godt med. Jeg skal ikke se syg ud. Altså, jeg skal også kunne formidle mine budskaber. Med Lyle selvfølgelig, og uddele mine erfaringer, fordi jeg synes selv, jeg havde det meget, meget svært. Der var ikke nogen forening dengang, så jeg stod meget alene med det, og det kan jeg jo mærke på dem, der møder op her i dag også, at de måske også har følt sig alene, men nu kommer de ind i et fællesskab, hvor man kan dele viden og erfaringer og spørge og så videre. Så I forsøger også at opdrage samfundet til at forstå egentlig sygdommen her? Ja, det prøver vi på. Altså, vi vil gerne gøre os mere og mere synlige. Og nu har vi jo også lavet den her patienthåndbog, så nye patienter, de kan se, at vi er her for jer. Det er derfor, vi er her. Altså, foreningen er her for at hjælpe jer. Og vi ved godt, at hospitalerne, der har de altså ikke tid til og snakke i flere timer. Så det er det, vi er her for. Det er for det. I har muligvis ikke fulgt med hele vejen her til slutningen, medmindre det er noget, som I har haft interesse for at vide noget om, eller har en kollega, en pårørende, som måske har haft lignende oplevelser. Men uanset hvad, så er det sådan noget viden, som indimellem kommer ind i mit liv, i kraft af det arbejde, det er at være ordkløver, og rende land og rige rundt, og lytte til sådan nogle ting. Og i dag har i hvert fald for mig været en øjenåbner, og jeg håber, at jeg har givet bare en lille smule videre på den her lidt gammeldags amatøragtige måde, hvor man taler ned i en mobiltelefon. Men det er jo ikke form, der tæller, det er indhold.
Og apropos indhold, der kommer mere i morgen.